Connect Køge, de afholder en nytårskur nu her på torsdag, altså torsdag den 18. januar, for erhvervslivet i Køge Kommune og omegn. Jeg skal ind og tale med direktøren fra Connect Køge, Allan, for at høre om, hvad den her nytårskur egentlig går ud på, og hvad det der Connect Køge går ud på. Kig med her, efter at du lige har hilst på Køge TV og podcasts sponsorer. Denne podcast og videopodcast bringes i samarbejde med vores sponsorer. Skovsen i den hvide by i Køge. Nybolig i Køge. Køges kaffebar i Vestergade. Allan, ja? Tak fordi jeg må besøge dig her hos Connect Køge. Du er altid velkommen. Tak. Allan, vi skal tale om nogle forskellige spændende ting, ja. Men først så tror jeg, det er på sin plads, at du fortæller lidt om, hvad er Connect Køge egentlig? Ja, hvad er Connect Køge? Vi er en fond, en erhvervsdrivende fond, som er stiftet her for godt 5 år siden, med det formål her i Køge at styrke erhvervsudvikling og turismen. Mm. Og i det daglige, så har vi en stor driftsaftale med Køge Kommune, udfører den her lokale erhvervsfremme på vegne af Køge Kommune. Vi arbejder egentlig med 5 opgaver. Vi har iværksætteri, ja. Hjælper unge iværksættere i gang. Vi har en vækstfabrik, som ligger nede i Nørregade. Altså sådan noget kontor? Kontorfællesskab, ja. Men hvor man giver sparring og vejledning, okay. til iværksættere for at komme godt i gang. Den ene ben. Mm. Og det er nede i Nørregade 24, vi har vækstfabrikken. Den anden ben, det er, at vi arbejder med netværk og skal have kontakt med virksomheder. Og vi tror meget på, at mere viden vi deler, hvor dygtige vi er til at samarbejde, jo klogere bliver vi alle sammen, og nemmere kan vi for virksomheden til at vokse. Det vi kalder almindelig forretningsudvikling. Ja. Tredje ben i det her, og det er egentlig også områdets, jeg kan sige, erhvervsdirektør, men derudover også turistchef, så er det, vi arbejder med turisme okay. og destinationsudvikling. Okay, så udover du har erhverv, så har du også turismen ind under. Korrekt. Yes. Og vi har vores turistkontor, ja. Visit Køge, nede i Vestergade 1, som lige nu er blevet omstillet til at være digitalt i lavsæson, og kan man sige, bemandet, når vi har højsæson. Okay. Hvor vi så kaster vores energi og kræfter ud til at hjælpe turistoperatørerne, hotellerne, restauranterne. Okay. Så har vi det fjerde ben i vores arbejde, det er interessevaretagelse. Ja. Og det handler egentlig om både at hjælpe virksomheder godt ind i en kommune, sammen med en indgang. Hvordan kan vi få håndteret de udfordringer, virksomheder kan have i forhold til en kommune? Er det sådan, at virksomheder de har ikke skal tale med alle mulige forskellige for at komme ind og få fat i kommunen? Ja. Og det er kommunens en indgang, der hjælper meget med det, således at de sørger for at tage fat i virksomheder, når de har en sag, og hjælpe dem et rigtigt sted hen, og holde øje med sagen, og vender tilbage. Men der hjælper vi med det, og indgår et godt samarbejde om det. Yes. Interessevaretagelsen er også for området som helhed. Hvordan kan vi som erhvervsliv, sammen med kommunen, sige, at vi vil arbejde for, at et køgedeal på hurtigt færdigt. Vi vil sørge for, at selvfølgelig at Stævnsvej finder en god løsning. Ja. Eller det kan være nogle erhvervsøer, som er omkring Hvidovre, som vi ikke er sådan stor tilhænger af, at vi i fællesskab finder ud af, hvad er den bedste løsning for os. Okay. Ja. Så det er også en form for interessevaretagelse, hvor vi sammen med lokale politikere og virksomheder går ind, det går på Christiansborg, og varetager nogle interesser. Okay. Og endelig så er det også, den sidste del, det er, at vi skal hjælpe med at tiltrække noget kapital, og nogle virksomheder til området, så vi får endnu flere arbejdspladser til Køge. For når vi snakker fonden Connect Køge, så handler det egentlig om at skabe og udvikle de arbejdspladser, der er i Køge, og tiltrække endnu flere arbejdspladser. For i bund og grund, så er det jo den her erhvervsudvikling, som er årsagen til vores vækst, til at du og jeg kan betale noget skat, og skatten er jo vores fælles velfærd. Ja. Så det driver os i vores dagligdag. Okay. Så den korte version af Connect Køge. Jeg prøvede det på en kort. Ja, yes. Og eller nu er det sådan, så på torsdag, der skal erhvervslivet lige se hinanden i øjnene og skåle tage godt imod det nye år osv. Det er en stor dag. Det er en stor dag. Og kan du ikke prøve at fortælle den her nytårskurs, som Connect Køge holder? Jo. Sådan ganske kort, hvad går den ud på? Sådan? Jamen det er det med, at vi tror på netværket, og vi skal mødes, så holder vi et årligt en stor nytårskurs, en erhvervstræf for erhvervslivet her i hele Køge, men også Køge Bugt-området. Det er meget velkommen. Og der er sådan 3 ting, der sker på nytårskuren. Det første og det primære er, at vi vil hylde og fejre nogle særligt dygtige virksomheder, særligt dygtige personer. Ja. Så i løbet af året, der har vi kørt en kampagne, Made in Køge, hvor vi har fået en, på vores 4 områder i år, som jeg kommer ind på lige om lidt, hvad er, men for folk til at indstille nogle særlige personer, eller særlige virksomheder, og til sidst har vi også stemt på dem i fællesskabet, så dem skal vi frem og hylde og fejre. Okay. Vi skal også, når vi mødes på torsdag, så skal vi inspirere hinanden. Så vi har 2
spændende oplægsholder, der kommer. Ja. Christiane Vejlø, ja, som er dygtig inden for fremtidsteknologier. Hun vil fortælle om AI, og hvordan vi mennesker kan agere i det fremadrettet. Mm. Og så kommer en lidt ukendt person, men han er vildt inspirerende. Ja. Flemming Dybbøl. Og Flemming, han vil komme og fortælle om, hver sin baggrund, han har været kommerciel direktør for Skanderborg, ja, festivalen, Smuk Festival. Og han har rigtig fedt oplæg omkring rock and roll and leadership, hvordan vi som mennesker hele tiden kan inspirere hinanden og være kreative sammen. Mm. Men kernen i det hele er jo, som sagt, at vi skal fejre hinanden. Ja. Og til sidst, så er det også det, at vi skal mødes og netværke. Okay. Så vi har også et tale undervejs, hvor borgmesteren og min formand, Jørgen Åstryger fra CP Kjeldgaard, de vil, ja, simpelthen kigge lidt ind i 2024. Okay. Ja. Nu nævner du selv det her med at hylde virksomheder, ja, og der er nogle forskellige kategorier. Kan du ikke prøve at starte, jo, med den første kategori? Hvad er det for en kategori? Jamen, vi har årets iværksætterpris. Ja. Så hvis årets iværksætter sætter vi simpelthen fokus på og har indstillet nogle dygtige virksomheder der. Ja. Og sidste år blev vinderen, det blev jo Christian Christensen, man er kendt som Dryk, okay, dem der laver de her havredrik. Ja, yes. Så det er altså fokus på iværksætteri. Okay. Så der er indstillet nogle kandidater, og der kan vi, den dag blev de så, det er tre, ja, vinder, og der vi så trække blandt de tre den dag og frem. Under hver pris er der en sponsor, ja, og hver gang vi skal have en frem, det er den lille ceremoni, vi har midt i vores nytårskur. Ja, det er som et traditionelt awardshow. Ja, altså, ja, der kommer en sponsor frem. Altså har I også kuverten? Ja, vi prøver med en kuvert. Okay, ja, det har vi rent faktisk, så, ja, tager vi op, og prisen går til. Men det var iværksætterprisen. Mm. Men iværksætterprisen, nu sagde du det her med, at der er nogen, der er nomineret. Hvem nominerer? Hvem kan indstille? Det kan alle. Alle kan indstille? Vi har en, vi kører, ja, egentlig allerede fra sommerferien. Okay. En periode, hvor man alle kan indstille, hvem de synes skal være års iværksætter. Yes. Eller års virksomhed. Ja. Eller I love my team. Prisen, ja, er I love my job. Okay. Så det kan man indstille til. Og så kommer der en periode, hvor man blandt alle de indstillede, så finder vi ud af sammen med min bestyrelse, ja, hvem skal så være de nominerede. Så har vi tre i hver kategori, okay, som er tre kandidater til at vinde. Og igen så kører den periode, hvor alle via sociale medier kan eller stemme på deres, okay, deres kæphest der. Ikke? Er det så 100% det, som man har stemt på online, eller er det ligesom i Melodikompris, hvor der også er et dommerpanel? Det er også en form for dommerpanel. Okay. Forstået på den måde, at det er min bestyrelse. Det glemte jeg lige at sige, det startede, ja, med fonden, er jo drevet af også af en bestyrelse. Yes. Og det er jo en erhvervsfond, så vi har hovedparten af erhvervsfolk, og så er der tre politikere. Okay. Og borgmesteren altid er selvskrevet næstformand i bestyrelsen. Okay. Her i nu her har vi Thomas Kampmann med os, og, ja, med i weekend både. Ja. Bestyrelsen får os til opgave at indstille og nominere, og deres stemme tæller 50% i forhold til alle andre stemmer udefra. Okay. Men du har stor indflydelse på, hvis du, yes, stemmer på, ja, sociale, ja, medier, hvem, ja, du synes, det skal. Okay, vinde. Så man kan ikke bare engagere et kæmpe netværk af folk, der går ind og stemmer online, og så har man vundet. Og man når det helt langt hen ad vejen. Ja, det gør man. Ja. Okay. Det var iværksætterprisen. Hvilken pris har vi så? Så har vi I Love My Team. Ja. Og det er jo det, der giver sig selv, at det er det særlige virksomhed, der har et godt samarbejde, eller et særligt team i virksomheden, som godt samarbejde, som, ja, er blevet indstillet her. Og sidste år, der løb murmester Jimmy Jacobsen, ja, med prisen der. Ja. Og jeg tror, at de var meget glade for den og stolte over. Jeg kunne se, at de har virkelig lavet nogle fine billeder af deres team derude efterfølgende. Ja. Ja. Så har vi I Love My Job. Ja. Det giver den enkelte person, som særligt brænder for sit job i virksomheden. Altså den medarbejder i en virksomhed? Ja, medarbejder. Ja. Eller en person, der har gjort noget særligt for den her virksomhed. Mm, okay, yes. Det er flere, men I Love My Job. Ja. Og sidste års vinder blev Jens Torp, ja, ud fra Køge Golf. Okay. Som mange har peget på, han virkelig brændte for sagen og har løftet Køge Golf op til, ja, til store højder. Okay. Og så har vi, som sagt, sidste nye kategori, som hedder Års Virksomhed. Ja. Og det er jo hele virksomheden, man har synes har gjort særligt bemærket, positivt bemærket, ja, i årets løb. Vi kigger også lidt på noget økonomisk udvikling og andre ting, de skal selvfølgelig være i orden, men, mm, en virksomhed, der performer. Og sidste år vandt Signe Løgsted med Scantox. Okay. Yes. Så det er de fire, der skal frem, ja, og hyldes og fejres, ja, på vores nytårskur til inspiration for os alle sammen. Ja. Altså nu er jeg jo marketingmand, så, ja, jeg tænker jo, der er også ret god markedsføringsværdi i bare at være nomineret, ja, og blive vist på de sociale medier, synes at de, jeg, her de er nomineret, og de har gjort noget specielt. Ja.
Og det er det da, og hele processen for os, er det også, giver en positiv omtale, selvfølgelig kunne ikke Køge, men hele erhvervslivet, det er jo sådan set made in Køge, kampagnen, det handler om. Det handler om at tage fokus på alt det, der sker i Køge. Ja. Alle de spændende virksomheder, vi har. Ja. Og alle de dygtige personer, som hver dag står op og gør noget ekstra for os alle sammen. Mm. Og derfor synes jeg, at kampagnen er bare så rigtig. Ja, og drevet det, ja. Det vi altså, brænder for herinde. Og det er jo det sidste ende, og det vi så også snakker om tidligere, det med, det handler om mennesker. Ja, præcis. Og I går efter at finde de gode personer og virksomheder her, og få dem bragt frem i lyset, og anerkende dem for det, de gør. Ja, og så til inspiration. Ja. Jeg synes altid, det er spændende at høre, om nogen de gør noget nyt, og noget spændende, og noget godt. Ja. For det giver lige, man lyst til at løfte sig selv på tæerne. Ja, præcis. Præcis. Apropos inspiration, så da du lige nævnte det ganske kort, så var det noget med nogle foredragsholdere. Og der var noget omkring AI, AI og mennesker. Er der nogen sådan speciel grund til, at I lige har valgt det? Jamen, vi har sådan, jamen det er fordi, det er jo det, der er meget op i tiden. Ja. Og jeg tror personligt på, at det kommer til at ske rigtig meget på det felt med brug af AI. Og derfor har vi valgt Christiane til at komme ind og sige, hvordan spiller vi mennesker godt ind i det? Hvordan ser det ud i forhold til vores hverdag som menneske. Men vi mangler en at lære at forstå det, og hvordan kan det bruges? Og derfor for mig er det meget nyt, og derfor spørger jeg også ud til andre, hvem er i gang? Hvem har draget sådan nogle gode erfaringer? Kan vi lære noget af det? Fordi vi skal til at virke på en god måde. Jeg er ikke bange for det, men jeg tænker på, at vi skal bruge kunstig intelligens til at fjerne alle de her kedelige hverdagsting i vores arbejde. Men ny teknologi er ikke kun det, det er også robotter. Så vi arbejder egentlig også med oprettet og ved at prøve med nogle teknologiforum, som alle er interesseret i at inddrage ny teknologi. Hvordan kan vi hjælpe hinanden med det? Ja. Bedst muligt ved at se på nogen, der allerede er godt i gang. Ja, præcis. Så det er noget, vi kigger meget ind i år. Ja. Så har vi en 24, hvor vi også selv kigger ind i. Jeg tror også, det er et år, hvor vi skal samtale rigtig meget. Ja. Gør os klogere på hinanden. Vi har et år, hvor der kommer ny erhvervspolitik. Hvordan kan vi snakke os til rette med en god politik? Ja. Men også et år, hvor vi kan se rundt omkring i verden, og det er jo ikke, fordi vi kan redde verden med det, men vi kan i hvert fald prøve at gøre os klogere på hinanden, og forstå hinanden, og hjælpe hinanden. Præcis. Og så er det stadigvæk, det kan vi ikke udenom, altså den grønne omstilling, det er jo også et tredje store ben. Ja. Og det har vi ikke så meget op i år på vores nytårskur, men det er noget, vi generelt arbejder meget med. Ja. Spændende. Ja. Og så var der ham fra Smukfest, som taler Flemming om ledelse. Ja. Og han taler ikke om, hvordan man afvikler en festival. Ikke nødvendigvis, nej. Men han drager den erfaring, eller han nok kommer med nogle erfaringer, omkring, hvordan vi som mennesker kan spille sammen. Hvordan vi hele tiden kan være kreative, selvom vi er presset. Mm. Eller hvordan man åbner op for kreativitet. Ja. For mange gange, så handler det jo om, at nytænkning kommer i, at vi skaber det rigtige rum for at tænke nyt. Mm. Men også for at gribe de tanker ind på en klog måde. Ja. Og det kan vi altid lære af, og vi skal jo hele tiden, som vi skal arbejde med virksomhedsudvikling eller områdesudvikling, så skal vi jo også prøve nye ting af selv, ikke? Ja. Og derfor lægger vi det frem for alle vores gæster. Ja. Og så håber vi på, at det giver tid til, at vi kan møde, være sammen meget, det er nede på tapperiet, i sådan en rigtig hyggelig atmosfære, hvor vi er godt på 100 mennesker. Ja. Og det er som sagt, vil borgmesteren og Jørgen ude fra CP Kælko, de vil komme også med deres bud på hvad fremtiden. Ja. 24 bringer. Ja. Yes. Og så vil jeg egentlig også lige tak for, at det kan blive sådan noget. Så har vi jo 10 sponsorer på, som hver deres måde har bidraget til, både til de her flotte priser, som er en plastfigur, man får uddelt, men også trofæ, yes. Men særlig unik trofæ. Ja. Men samtidig så, for det hele kan lade sig gøre med mad og lysshow og det hele, så er vi meget stolte af, at erhvervslivet giver til erhvervslivet. Yes. Og det er... Så uden de her sponsorer var det ikke muligt at lave sådan et festligt arrangement? Nej, slet ikke. Nej. Så det er jo dem, der er årsagen til, at det kan lade sig gøre. Ja. Hvem er, altså jeg tænker sådan et awardshow og sådan noget. Nu ved jeg, at I har TT Media ind over til at hjælpe med teknisk og sådan noget. Men hvem er værter på sådan et? Ja, det er jeg, og sammen med Marie, og det er så super, hun er rigtig god til det. Ja. Jeg får lov til lige at blive velkommen ganske kort, og så skal jeg bare... Okay. Så Marie på også med hendes velkomst, men ellers prøver vi to, og vi gjorde det også sidste år, og Marie og jeg fra scenen. Så I har prøvet det før? Vi har haft en vært dygtig på før, men vi fandt ud af, også for at være pragmatiske, så kunne Marie og jeg lige så godt gøre det sammen. Ja. Så det prøver vi igen. Hyggeligt. Ja.
Og Marie her, det er sammen med, det er borgmesteren. Det er borgmesteren, ja. Ja. Hvis man lige skulle være tvivl, så er Marie borgmesteren. Ja, og så er der jo så talerne, og så netværk til sidst, hvor at erhvervslivet de lige kan nå og så tale lidt med hinanden. Ja, det er meget vigtigt at prøve at give tid til hinanden. Altså, det har jeg lært af vores mødeafvikling og generelt, at vi skal ligesom blive bedre til at give hinanden tid til at både lytte og til at tale sammen, og vi skal prøve at fylde sig lidt. Så vi har simpelthen indlagt sådan en netværkscafé. Ja. Så sidste halvanden, små to timer, det er simpelthen, hvor man kan spise lidt, få nogle flere bobler, men også til at være sammen og mødes med dem lige, og hvordan går det med dig, og vi starter på nyt. Vi er jo stadigvæk i begyndelsen af året, ikke? Mm. Og det er jo altid lidt sjovt at kigge ind, og hvad er det, hvad ser vi på, du og jeg, hvad bringer det godt og skidt i nye år, ikke? Ja. Er erhvervslivet gode til at blive hængende til det? Eller? Ja, det synes vi. Ja. Det er selvfølgelig altid nogen, der lige skal hjem og have nogle børn hentet fra børnehaven og andre gode ting, men vi synes egentlig, at det er fest i folk i Køge, og når boblerne kom frem, så er det rigtig godt. Så bliver man. Det bliver man, og vi håber på også, i og med, at vi i år, det er som et nyt tiltag, indlagt med, at der kommer en kort tale fra Jørgen og Marie, at folk giver sig tid til at blive hængende. Og det er noget af de taler, der er det sådan med fokus på Køge. Det er Køge. Det er kaosudviklingen i Køge, og man lige ser ind i 24 vil bringe. Okay. Hvis nu der sidder nogen og tænker, det der skal jeg da ikke gå glip af. Det er man meget velkommen. Der er billetter stadigvæk. Okay. Og det er muligt for at gå ind på vores hjemmeside, www.connectkøge.dk, og finde den. Jeg ved også, måske vil du skrive det et andet sted. Ja, i det her, men der er både i teksten og i grafisk. Men det synes jeg, at man skal, og det koster 250-275 kroner, men det er meget lidt for sådan en hel dags arrangement, og to gode oplæg. Ja. Så det er bare med at komme med derned og netværke, være sammen med os, men også hylde og fejre de her dygtige virksomheder, dygtige personer, der kommer frem den dag. Super. Allan, tusind tak for snakken, og tak for alt det gode, I gør for erhvervslivet. Og selv tak. Jeg kommer forbi, og jeg glæder mig rigtig du meget. Du er altid velkommen. Super. Tak for det. Selv tak.